alle sammen. Jeg er så heldig, at jeg har Matti og Lukas med mig i dag. Kan I lige sige hej? Hej. Og vi skulle kigge lidt på den her Ferrari bundle. Ja. Yeah. Den kom i går aftes kl. 10. Bundlen, den koster 1.400 V-Bucks, så man sparer 600 V-Bucks ved at købe bundlen frem for at købe de her skins eller backbling hver for sig. Lad os prøve at kigge på den. Der er hende her pigen. Hvad synes I? Den er... fjerde nok. Er hun sød? Ja, sød. Ikke længere. Jeg kan godt lide. Ja. Det, prøv at se hendes kasket med det her mærke på fra Ferrari. Kan I se det? Men bare lige... Med hesten. I skal ikke... Det er fordi, det er min profil, så jeg køber ikke bange ting. Jeg køber kun piskel og så. Ja. Det er rigtigt. Jeg er inde på din profil lige nu. Så... Fordi du sidder og spiller på min computer, ikke? I stedet for at sidde ved siden af på din egen. Min? Nej, som Moffes. Men det er den, du plejer at spille på, jo. Men i hverken skoleskrift til skulptur. Næh, det er det faktisk ikke. Prøv se her. Han har her... Det her, den her hest. Den her Ferrari-mærket bagpå. Sin trøje og på sin kasket. Ham kan jeg også. Jeg kan bedre lide ham end pigen. Er det på grund af hendes farver på tøjet? Nej. Jeg elsker hendes sko. Prøv lige at se nogle fede sko, hun har. Jeg synes, hun er fede. Ja. Men jeg kan i hvert fald ikke få en bil med dem gør. Det er lidt svært, man kan faktisk gøre, men det er ikke så nemt. Så er der den her backbling. Ferrari Turbo. Og der er selvfølgelig også de her, den her røde farve på, som Ferrari er kendt for. Og også er der denne her hest. På backbling. Ja, den er altså meget fed, må man sige. Meget fed, ja. Jeg kunne sige det i hvert fald. Så jeg synes godt, de kunne have kommet med den her bundle i går, inden de der nye challenges kom. Med hvor man skulle køre i den her Ferrari. Der var den her med time trial, så man skulle køre ud i stormen. Ja. Og man skulle reach det her top speed. Så de kunne godt have kommet med noget før, så man kunne have brugt de her skins til at lave sine challenges med. Der er sikkert mange, der er ligeglade, men det har betydet noget for mig med mine videoer. Så, men nu er den i hvert fald kommet, den her. Som sagt, så koster den 1.400 V-Bucks. Man sparer 600 V-Bucks. Men I kan bedst lide manden, eller hvad? Ja, nej. Du kan bedst lide pigen? Ja. Okay, du kan bedst lide hende? Jeg kan bedst lide. Du kan bedst lide drengen? Ja, okay. Hun står faktisk som mig, som jeg står lige nu. Ja. Så jeg kan faktisk godt lide begge to, men jeg synes, hun er rigtig sød. Jeg kan godt lide farverne på hendes tøj. Men det var egentlig bare lige en hurtig anmeldelse af den her bundle. Ja. Ja. Og så fordi I er her i den her weekend, så skulle I lige være med, ikke også? Ja. Ja. Tak fordi I gad. Så kan I have det godt derude alle sammen. Vi ses. Vi ses. Hej hej. Hej.